Og velkommen til den her video, som handler om humanistisk metode. Jeg hedder Mette Rasmussen, og jeg underviser i engelsk og dansk på Støren Gymnasium. Det humanistiske hovedområde beskæftiger sig med kulturprodukter, og det er i allervideste forstand. Så det er noget med, hvordan vi skaber de her menneskeskabte produkter, som er et udtryk for vores bevidsthed, vores tanker, vores følelser, vores holdninger osv., men også hvordan vi opfatter de her produkter, som andre mennesker har skabt, og hvordan vi fortolker dem og får noget mening ud af dem. Det handler om, at eller i hvert fald de humanistiske fag skal give jer en forståelse af, hvad er det for nogle fælles menneskelige opfattelser, vi har af vores kulturverden. Hvordan opfatter vi det, andre gør, og det andre skriver, det andre siger, osv. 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 Og vi har fem hovedområder inden for de humanistiske fag. Det er for eksempel noget med historie, det kan noget med æstetik, litteratur, sprog, bevidsthed, etik osv. Det handler jo altså om at studere fænomener, som mennesker har skabt, og som mennesker bruger dem, og at forstå de her fænomener. En samfundsfaglig videnskabsmand kan undersøge, hvordan statistik er bygget op. Det kan vi ikke i de humanistiske fag, men vi kan undersøge, hvordan mennesker bruger dem, hvordan de bruger dem til at lægge til grund for nogle idéer, tro, argumentation osv. Men vi kan ikke undersøge selve opbygningen af dem. Der er traditionelt to typer af humanistiske fagfamilier i gymnasiet. Der er tekstlæsningsfagene, og så er det de æstetiske fag. Og bemærk, at psykologi står i parentes, og idræt er markeret med tværfakultært. Det betyder, at både psykologi og idræt også har andre fakulteter indeholdt i de to fag. Og hvad arbejder vi så med i humaniora? Jamen, vi arbejder til dels med det ukonkrete, det immaterielle, altså menneskets tanker, handlinger, ytringer, følelser, og hvordan de kommer til udtryk. Men også det konkrete og det materielle, altså hvad er det for nogle produkter, mennesket skaber? Det kan være sprog, tekster, men det kan også være tøj, bygninger osv. Så det er noget med menneskelige forhold, og hvordan vi udtrykker dem. Både i vores sprog, i vores historie, vores kunst, vores bevidsthedsliv, adfærd, og i høj grad også, hvordan det udtrykkes i vores identitet. Sådan noget empiri, vi beskæftiger os med i humaniora, kan både være mundtligt, det kan være samtaler, interviews osv., taler og hvad det kan være. Men det kan også være skriftligt, romaner for eksempel, artikler osv. Men det kan også være ikke skriftligt, altså haveanlæg, skulptur, arkitektur. Så det er altså kulturprodukter i allervideste forstand. Der er en bestemt humanistisk tilgang, som hedder hermeneutik. Der findes også andre, men jeg har valgt at fokusere på den her. Og det handler om, at man så selvfølgelig aldrig bliver færdig med at fortolke et kulturprodukt. Hvis jeg for eksempel ser en film i fjernsynet, jeg har hørt lidt omtale om den her film inden, og jeg har en eller anden forforståelse af, at den handler om et eller andet, og det skulle være meget god. Så ser jeg filmen, og så kommer jeg så set frem til min egen fortolkning af den her film. Så kan det godt være, at der går et par måneder, og så ser jeg faktisk filmen igen. Og så kan det godt være, at jeg når til en ny fortolkning, fordi jeg har oplevet andre ting i løbet af de par måneder, og jeg har måske gået og tænkt lidt over tingene. Så pointen er egentlig, at man aldrig rigtig bliver færdig med at fortolke en tekst. Det bliver ved med at rumstere, eller kan blive ved med at rumstere i ens hoved. Så man kan aldrig sådan slå to streger under facit og sige, det her det er det, det handler om. Det vil altid være noget forløbigt. Så når man så tænker på det her forforståelse, så skal man også tænke kulturelt, og hvad det er for en kontekst, man bevæger sig i, når man arbejder inden for den her hermeneutiske spiral, som jeg viste på foregående slide. Man skal overveje, hvad er det for en kultur, det her kulturprodukt stammer fra. Hvis jeg for eksempel skal læse en arabisk billedrække, så er det jo vigtigt, at jeg husker, at araberne læser og skriver fra højre mod venstre, hvorimod vi europæere læser fra venstre og skriver fra venstre mod højre. Så hvis jeg læser en arabisk billedrække fra venstre mod højre, så kommer jeg til at opfatte det forkert. Så det er vigtigt at tage kulturen omkring kulturproduktet med ind i sine overvejelser, når man analyserer og fortolker det. Humaniora har en masse muligheder, men det har også en del begrænsninger. Humaniora kan undersøge forhold,
produkter, der vedrører kultur, altså menneskets tanker, hensigter osv. Vi kan også zoome ind på et enkelt haveanlæg, en sang, et digt osv. Men vi kan ikke se på de her store samfundsfaglige sammenhænge. Vi kan kun kigge på det enkelte menneskes udtryk, kulturmæssige udtryk. Vi kan heller ikke undersøge naturskabte fænomener. Vi kan ikke måle og veje, hvor meget høj forekomst der er af et eller andet grundstof i et eller andet sten. Men vi kan undersøge, hvordan mennesket opfatter en sten. Så i disse her tilfælde, og i mange andre tilfælde, så har vi brug for hjælp fra fag fra de andre fakulteter. Det her, det er den videnskabelige basismodel, og den har I set flere gange før. Det, jeg bare vil hente jeres opmærksomhed på, det er, at det er en god idé at lige at nævne lidt om den, måske til sin mundtlige fremlæg til forbindelse med sin SAP. Overvej, hvordan har I anvendt den her videnskabelige basismodel? Hvordan er I kommet frem til et problem, metode, muligheder og begrænsninger? Og så bemærk, at pilene går begge veje, så det er altså ikke, der er ikke kun én vej rundt i den her model. Man bevæger sig måske lidt frem og tilbage for at lande på den tilgang til ens emne, som man nu er landet på. I har også hørt om nogle forskellige begrebsfar inden for det her basale videnskabsteori, og her er der lige nævnt nogle få af dem. Jeg vil prøve at sige lidt om, hvilke nogle begrebsfar, der kan bruges i forbindelse med humaniora. Man kan i hvert fald bruge kvalitativ, fordi næsten hver gang vi laver en analyse og fortolkning af en tekst, så gør vi det kvalitativt. Altså når man undersøger tanker og følelser bagved et eller andet digt, jamen så er det en kvalitativ analyse og fortolkning. Dog kan vi også arbejde kvantitativt. Hvis man for eksempel undersøger en tale af Donald Trump, og tæller, hvor mange gange han siger we, i forhold til, hvor mange gange han siger I, så kan man jo via en kvantitativ analyse eller undersøgelse undersøge, jamen, hvor meget kommer han med sin egen holdning, og hvor meget inkluderer han andre i sine påstande og udtalelser. Og det her det er for at illustrere, hvordan vi egentlig mest beskæftiger os med den kvalitative tilgang. Altså når vi skal fortolke et eller andet, så er det kvalitativt. Hvis vi skal registrere data, som jeg nævnte før, det kan vi så se godt. Vi kan godt tælle en anden forekomst af et ord, vi kan tælle en forekomst af nogle sproghandlinger osv. Men vi skal stadigvæk over og lave den her kvalitative fortolkning af det. Så det er altså ikke nok med den kvantitative tilgang, selvom det godt kan lade sig gøre i humaniora. Og vi mærker også, at den røde boble er størst mod højre, hvor vi har den kvalitative side af tingene. En tekst kan også være intentionel. Og man så undersøger film, blogs, podcasts, digte, whatever, så kan man undersøge, hvad er det for en intention, der er bag ved den her tekst. Hvad har afsenderen tænkt i sin produktion af den her tekst? Og det er jo ofte i fortolkningen, vi laver den undersøgelse. Altså, hvad er budskabet? Hvad er temaet? Hvad er det forfatteren, producenten, hvad det nu kan være, gerne vil have os til at tænke og føle og synes, efter vi har læst den her tekst eller set den her film, eller hvad vi nu har. Man kan også undersøge noget diakron og synkron. Det er i høj grad i historie, man arbejder med de her begrebspar, men man kan også gøre det i forbindelse med, for eksempel hvis man undersøger kærlighed i dansk litteratur, og kigger på det igennem tiden, hvordan er kærligheden blevet behandlet i litteraturen gennem tiden i hele dansk litteraturhistorie. Så gør man det diakront. Men hvis man så zoomer ind på kærlighedsbegrebet i romantikken, eller måske endnu mere ind på kærlighedsbegrebet i universalromantikken, jamen så undersøger man det synkront. Udover de her begrebspar, så er der sådan en række humanistiske metoder, man kan anvende, når man arbejder med sin empiri. Og jeg har valgt at give nogle eksempler på nogle i dansk og engelsk, der er mine fag. Og det her det er kun et lille udsnit. Der er rigtig mange forskellige humanistiske metoder, som man kan anvende. Og husk, at de her analyser og fortolkninger, det er på det andet taksonomiske niveau. Fordi I har jo siden første gang kendt til de her forskellige taksonomiske niveauer, og det er vigtigt, at man både får især bevæget sig på det undersøgende og det diskuterende vurderende niveau i sin SRP. Og husk, når I skal lave talepapir, at pas på ikke at komme til at
lave for meget redegørende, fordi det kan godt tage tiden fra det vigtige, altså det undersøgende og diskuterende og vurderende. Så sørg for, at I når op på det højeste taksonomiske niveau, når I skal lave jeres talepapir. Rigtig god afslutning, og tak fordi I lyttede med.